Og den her video er taget fra østsiden af bjergene øst for lejlighedskomplekset, hvor jeg bor. Og jeg bor dernede, hvor vi kigger ned nu. Man kan bare kun lige se taget af mit hus, eller måske slet ikke noget. Men vi kigger lige over mod Arinsal skiresort, altså mit eget lokale areal, hvor man kan se hovedbygningerne lige overfor her nærmest. Og der er butikker og restauranter og skiudlejninger, alt muligt. Og skiskole. Og så kan man se videre op, helt op til toppen. Og helt op til toppen, lige til venstre for den spids, der er oppe i baggrunden, der går en gondol ned til naboskitrækket Pal, som ligger mod syd. Og dernede kommer Leif og Dorte. Og her et eller andet sted af køteren, han er dernede. Og vi står op ved et refugium, som de meget imponerende har bygget heroppe. Mange af materialerne må de jo have slæbt op nede fra byen. Og hvis man kigger op mod nord, så ligger Andorras højeste bjerg deroppe bagved et sted, men det er skjult af de foranliggende bjergtoppe.